Hej og velkommen til den her video, hvor jeg vil forklare lidt omkring, hvordan jeg rækker tobiserne op, når jeg fisker med dem efter havet. Til at starte med vil jeg lige forklare lidt omkring, hvad det er, jeg bruger ud over tobiserne. Så bruger jeg en avnål her, med en lille løkke i enden. Det er sådan en aflang metalpind, hvis man kan kalde det. Og så har den en lille spids herude for enden, der gør, at den glider nemmere igennem avnen. Så bruger jeg flostop til lige at stoppe ned i enden på tobisen dernede, så min krog ikke glider op i mosen på den. Og så bruger jeg selvfølgelig nogle trækroge, typisk i størrelse 12. Når jeg fisker i miljøer, hvor jeg skal lægge ekstra meget pres på fisken, så er det typisk en 0,30 fluorcarbon-linje, jeg bruger til mit fiskeri. Og det er simpelthen fordi, at jeg nogle gange fisker i nogle miljøer, hvor der er brug for, at jeg kan presse fisken rundt om både eller pæle eller broer eller eller andet. Og så er det bare ikke særlig smart at stå med en forholdsvis tynd linje på sådan nogle pladser. Fisker jeg derimod direkte fra kysten af, så kan det sagtens være en 0,22 eller en 0,25, som jeg bruger der, fordi der er ikke det samme behov for, at du kan styre fisken rundt derude. Der skal du bare fejle den træt, inden du skal have den i nettet. Når man har fundet alle de ting frem, man skal bruge til at række tobisen, tager man sin tobis og sætter sin avnål i herude i spidsen. Så presser min avnål ind her i spidsen og fører den stille og roligt ned igennem tobisen. Det skal være en navnål, der kan klare et vist tryk, så man kan styre den nogenlunde igennem tobisen. Så ned omkring halen, der presser den lige ud. Så den kommer stille og roligt ud der. Sådan der. Så trækker jeg den igennem. Så den kommer op omkring heroppe, hvor jeg skal stikke linen igennem. Og pas på med ikke at trække den for langt ned, fordi så skal man starte forfra. Så tager man sin line. Stikker igennem øjet heroppe. Sådan der. Og holder selvfølgelig fast. Jeg må trække lidt ekstra line af, så man lige kan lave sådan en løkke her. Og så er det jo sådan set bare at trække avnålen igennem tobisen og ud igennem enden på den. Og så husk at holde fast i linen samtidig. Sådan der. Så har vi simpelthen kørt tobisen på linen. Og det kunne jo ikke rigtig lade sig gøre, hvis ikke man havde sådan en havnål. Når man har fået taget på det og gør det her ude ved kysten, så er det selvfølgelig lidt hurtigere lige at trække linen igennem alle de der ting. Men nu gør det jo stille og roligt, så det er nemmere at forstå. Men nu er tobisen i hvert fald på, så nu vil jeg sætte min floster på. Så tager jeg og fører min line igennem her. Der sidder sådan en løkke på det der floster, som man lige skal ramme, kan jeg se. Sådan der. Og så trækker du simpelthen bare flosteret stille og roligt ud over. Sådan der. Nu er det en forholdsvis tyk linje, jeg bruger, så et enkelt flosteret nu her er nok til lige at holde tobisen fast. Men oplever man, at tobisen den kører rundt, så kan det godt lige betale sig at sætte et ekstra et på. Enten af de små sorte her, jeg bruger, eller de klassiske brune nullermand, som de bliver kaldt nogle steder, som kan få sig de fleste grejpartier rundt omkring. Så trækker man lidt op, og så gør man klar til knuden hernede. Jeg bruger typisk en rappler-knude til det her, hvor man laver sådan en lille løkke. Sådan der. Og så sætter man krogen på linen. Så den kommer ned og sidder lige ved den der lille løkke, der er hernede. Og så kører man ellers bare tre gange rundt om. 3. Og så ind igennem den store løkke, der er lavet, og den lille. Og trækker stille og roligt til. Der er den fordel lige at gøre linen lidt våd, men nu er mine fingre smurt ind i det der snask fra tobisen, så jeg skal ikke lige have hverken linen eller noget som helst i munden nu. Og strammer stille og roligt til. Så tager vi lineklipperen, og lige klipper linen af. Og lad nu være med, når I sidder ude i naturen, og bare smid de der linstummer. Kom dem lige i lommen eller eller andet. Så kører I flosteret ned til her. Sådan der. Og trækker tobisen stille og roligt ned. Sådan der. Og så har man i princippet det færdige ræk.
hvor du har tobisen her, og du har din krog og et flostop siddende hernede i enden. Man kan ikke bare kaste på fuld hammer, når man fisker med tobisen. Det er forholdsvis stille og roligt kast, og derfor er det vigtigt, at man tilpasser sin stang, eller i hvert fald vælger grej efter, man kaster med nogle forholdsvis krøbelige havn. Fordi kaster man for hårdt, så vil man opleve, at tobisen begynder at krølle sammen, og så får den sådan en underlig form og en endnu mere underlig gang i vandet. Og det er ikke noget, jeg kan anbefale. Så jeg er sådan altid meget påpasselig, når jeg kaster med mine ting, og bruger generelt små tynde, små lette stænger til det her. Cirka 30 cm foran, der sætter jeg min svivel herop, og så er jeg sådan set klar til at fiske, så binder jeg min hovedlinje i svivlen. Og så er det bare om at kaste ud. Så det var en lille video, hvor jeg lige viste, hvordan man rigger tobisen på en stille og rolig facon, og der virker. Hvis man ikke er smart til at række tobisen op på den her måde, så er der også en anden måde, man kan gøre det på. Den er måske lidt mere simpel. Der behøver man heller ikke avnål og alle de der ting. Nu har jeg bare lavet et færdigt rig, der består af en enkeltkrog og en trækrog. Og de sidder sådan nogenlunde i en længde, der gør, at de passer på tobisen. Så tager jeg min tobis, og så tager jeg min enkeltkrog og kører den igennem her, lige midt i, og så lige under hagen på tobisen. Sådan der. Det vil sige, at når jeg så kaster, så min hovedlinje, den sidder bundet fast i krogen, så trækket forplanter sig ikke rigtig ind i tobisen, men direkte i krogen, og den har jo et rigtig godt kroghold i tobisen. Det vil sige, at den følger bare med, når du kaster. Du har ikke nogen line, der eventuelt får tobisen til at krølle sammen eller noget som helst. Så tager du linen her, med krogen, møger den ind i enden på tobisen, og så har du princippet sådan et rig, hvor du kan justere krogen, som den skal være. Du skal passe på med at køre den for langt ned bagved, fordi gør man det, så kan du hurtigt få bøjet tobisen. Hvis man ikke vil have den line, der hænger hernede under tobisen, så kan man køre linen et par gange rundt om, og så sætte den fast igen nedunder. Så kan du ikke se linen på samme måde som før. Det er en anden effektiv måde at række den op på. Så er du typen, der virkelig vil kaste igennem, når du står med tobisen, så var det måske et rig eller det her, jeg vil eksperimentere med. Det var så to gode bud på, hvordan du kan række en tobis op, hvis du skal ud og prøve dem efter havet. Jeg har i hvert fald ganske gode erfaringer med at fiske med dem her. Så hvis du selv giver dig et kast med at prøve at række tobiserne op og fiske med dem, så vil jeg kun ønske dig god fornøjelse med det, og det kommer stensikkert til at give dig nogle rigtig gode oplevelser ud i vandet. Sådan skal det gøres. Det var altså den her frække lille sag, der gav mig den her. Og så er det første kast.